Jeg vil prøve at gøre det konkret for jer, hvad det er, vi taler om. Og der er ingen tvivl om, at mit indlæg på ingen måde vil være udtømmende. Fordi det her program handler om, er jo at få stampet rigtig hårdt i jorden, så der kommer rigtig mange gode idéer op. Og jeg er helt sikker på, at I allerede sidder med nogle idéer. Jeg håber, at den her dag kan være med til at inspirere til at få nogle idéer. Så I må på ingen måde se mit indlæg som et udtømmende indlæg. Det er til at give jer inspiration og til at komme med nogle eksempler, der kan konkretisere jeres tanker. Jeg vil gerne have, at vi får en dialog, mens jeg holder oplæg. Derfor vil jeg gerne bede jer, men jeg vil også gerne bede Birgit og Jonas om at supplere. Fordi det handler om nu, er at komme med alle de her eksempler, idéer på, hvad er en grøn forretningsmodel. Men hvis I har nogle helt meget specifikke brancheudfordringer, som I sidder med og tænker, hvordan får jeg lige det omsat til noget, jeg kan putte ind i den ansøgning, så vil jeg gerne bede om at gemme det til eftermiddag. Fordi så kan vi holde diskussionen sådan meget mere på det overordnede niveau nu, og så kan vi prøve sammen med jer at kigge på jeres udfordringer i eftermiddag. Først så vil jeg gerne helt kort lige ridse op det forretningsmæssige potentiale. Det er allerede blevet nævnt. McKinsey har lavet en global undersøgelse, der afdækker et sindssygt stort forretningsmæssigt potentiale. Det er jo selvfølgelig meget, meget store tal, og måske lidt svært omsætteligt. Jeg håber så, at de konkrete eksempler, vi kommer med, kan gøre, at I kan se, jamen der ligger en forretning i at tænke anderledes. Så vil jeg gerne filosofere lidt over bæredygtighed helt generelt, for ligesom at sætte scenen for, hvad det er, vi taler om her. Så skal vi kigge lidt på det, som Birgit også prikker ned i, den cirkulære værdikæde. Fordi den gode nyhed er jo, at jorden går ikke under. Det kan godt være, hvis man opgør det sådan, som vores materialeforbrug er i dag, og ekstrapolerer med den befolkningstilvækst og vækst i middelklassen, vi opererer med i øjeblikket, at vi skal bruge 2,5 jordklode. Men den gode nyhed er jo, hvis vi organiserer os lidt anderledes, så kan vi faktisk sagtens blive her og sagtens leve rigtig komfortabelt, rigtig mange mennesker. Men det handler simpelthen om at tænke og gøre tingene anderledes. Så det vil jeg gerne snakke lidt om. Og så er der lidt generelt om forretningsmodeller, igen for at give jer noget inspiration. Igen, det er ikke udtømmende, men for at hjælpe jer til at pejle ind på, hvordan kan jeg bruge det her i min hverdag, i min virksomhed. Og hvad er det så, vi skal ind og gøre, når vi piller ved virksomheden? Altså, hvad er det for en transformation, virksomheden skal igennem for at få en bæredygtig forretningsmodel? Og så lige helt kort om programmet. Der kommer rigtig meget mere om programmet efter pausen. Men jeg tager det lige med her som en afslutning. Hvis vi kigger på det forretningsmæssige potentiale, så er den omtalte rapport, der udkom sidste år, viser de her 2900 milliarder dollar ligger der i, at effektivisere vores ressourceforbrug. Altså der er et stort potentiale i at anvende vores ressourcer anderledes. Der er simpelthen et stort forretningsmæssigt potentiale i en langt mere effektiv ressourceudnyttelse. Det potentiale ligger ude hos jer. Det er ude hos virksomhederne, det her potentiale ligger. Så I skal finde jeres egen lille procentdel af de her mange, mange, mange penge, fordi de ligger til jer derude. Men når man laver omstilling, eller laver en ny forretning, eller investerer i en ny produktlinje, så kræver det jo nogle investeringer. Så det har de også regnet på. Og det viser sig, at 70% af de omstillinger af det ressourcepotentiale, som de har afdækket, der vil investeringerne i den omlægning have en rentabilitet på over 10%. Det vil sige, at man står faktisk for nogle virksomheders vedkommende over for nogle investeringer i omlægning til grøn forretning, som er højere end det afkast, mange virksomheder får af deres kerneforretning i dag. Så det drives af det forretningsmæssige potentiale. Birgit sagde det samme. Der er penge i det for virksomhederne herude. Og den sidste, vi har, det er jo, at hvis man gør det her, hvis man gør det først, og hvis man viser de nye modeller sammen med sine kunder, altså hvordan vi giver kunderne en anden type ydelse, en anden type produkt, så har man jo en konkurrencemæssig fordel. Det er en af grundene til, at Fornyelsesfonden eller Erhvervs- og Vækstministeriet har valgt at sætte det her program i søen. Det er, fordi man tror faktisk på, at Danmark er moden til at demonstrere de her cases, at de danske virksomheder ikke bare kan gøre det rigtig godt i Danmark, men faktisk får en konkurrencemæssig fordel på det globale marked ved at gøre det her først.
Man har forbrugere derude, der vil betale mere for den her nye type services. Og man har også dele af verden, som allerede kigger på det her, og som kigger på de gode eksempler. Sydkorea er jo et andet eksempel på et land, som virkelig er gået ind i det her. Så der er simpelthen forretning for jer at hente derude. Helt banalt så handler det jo om, at vi i rigtig, rigtig mange år har defineret bæredygtighed lidt for fladt. Det har rigtig mange år handlet om miljømæssig bæredygtighed. Hvordan er det, at vi gør tingene ud fra en miljømæssig rigtig måde? Eller menneskelig bæredygtighed. Hvad er det, vi gør for at behandle hinanden ordentligt? Der har vi brugt rigtig, rigtig mange penge siden den kolde krig og igennem den kolde krig på udviklingsbistand, som jo rigtig meget har handlet om at sikre, at andre mennesker på jorden også har det godt. Det, man måske har glemt i hele den her diskussion, er det, der driver den verden, vi lever i. Uanset om man ved det eller ej, så er det økonomien. Så man har glemt at spænde den økonomiske bæredygtighed for den her vogn. Det er det her handler om. Vi skal simpelthen i langt højere grad prioritere den økonomiske bæredygtighed. Fordi den gode nyhed ved at gøre tingene økonomisk bæredygtigt er, så bliver vi faktisk ved med at gøre dem, og dermed får vi også de langsigtede miljømæssige effekter af det her. Og derfor er det i højere og højere grad CFO'er, vi er ude at tale med og for, når vi er ude at holde oplæg. Fordi CFO'erne har forstået, at der ligger penge her. Det kan være lidt svært at få greb om det her emne, fordi det er en stærk kombination af noget teknologisk udvikling og nogle nye forretningsmodeller. Men det er i højere grad blevet økonomidirektørernes agenda, det her. Bæredygtighed er jo noget, vi har snakket om i mange, mange år. Og bæredygtighed er et fluffigt begreb. Jeg prøvede at kigge, har vi egentlig ikke nogen definitioner af bæredygtighed? Og det har man faktisk gjort et rigtig, rigtig stort stykke arbejde for at få defineret bæredygtighed. Fordi allerede i 80'erne blev FN enige om, at der var en ressourceudfordring. Altså landene bag FN sagde, at der er en udfordring i, hvis vi skal blive ved med at se den befolkningstilvækst, som vi ser i øjeblikket. Så hvad skal vi gøre for at organisere os anderledes, for at kunne imødekomme den velstand, som de her mennesker vil efterspørge? Så nedsatte man faktisk en kommission, der skulle afdække det her, og man satte den tidligere norske statsminister i spidsen for det. Hun var faktisk meget stærkt støttet af en anden kvinde. Er der nogen, der har et bud på, hvem det var? På den politiske scene. En premierminister. Margaret Thatcher var en af dem, der virkelig så et stort perspektiv i det her. Bare lige for at sige til jer, at det her det er ikke nødvendigvis mænd med langt hår, hippier fra 70'erne. Det her handler i rigtig høj grad om at sikre vores velstand og sikre, at der er økonomi i det, vi også gør i fremtiden. Men de definerede simpelthen Brundtland-kommissionen, som den jo så populært blev kaldt, fordi at Brundtland stod i spidsen for den, definerede simpelthen, at vi er nødt til at etablere en udvikling, som opfylder det, vi har brug for i dag, men stadig sikrer, at fremtidige generationer har adgang til de ressourcer, som de har brug for. Så bæredygtighed er defineret på den måde. Og igen, for at gentage mig selv, det betyder altså, at vi simpelthen er nødt til at gøre tingene anderledes. Vi er nødt til at organisere os anderledes. Vi er nødt til at lade være med at have den løftede pegefinger om at køre mindre og have færre, tage kortere bade. Vi er nødt til at organisere os anderledes, fordi jeg tror ikke på, at mennesket har lyst til at ændre sin levestandard markant. Vi er nødt til at gøre tingene anderledes. Så derfor har jeg taget ham her med, for jeg elsker, udover jeg elsker det der billede, fordi det glemmer man aldrig, når man har set det en gang, men det er jo virkelig klogt sagt. Vi kan jo ikke løse problemerne ved at tænke på den måde, som vi har skabt dem. Så vi skal tænke anderledes. Så lad det med min mantra for resten af dagen i dag. I skal tænke anderledes, fordi så kommer der så sindssygt mange gode idéer. Og jeg tror jo på, Birgit har også berørt det, forbrugerne tænker anderledes i fremtiden. Vi snakkede om det, Jonas og Birgit og jeg, da vi mødtes. Jeg tror, folk tænker helt anderledes, meget mere bevidste om den her genbrug. Og for eksempel sådan noget som musik. De unge mennesker i dag køber jo ikke musik på en CD. De downloader det jo. Prøv at tænk på, hvilket anderledes ressourceforbrug det er. Min egen søn viste mig den her, og jeg vil sige, at jeg snakker faktisk ikke særlig meget om arbejde derhjemme. Så det er ikke, fordi han har hørt mig sige det. Han har fået den her opgave i skolen. Han er 8 år gammel. Hvis du var statsminister, hvad ville du så bestemme? Det, han har tegnet heroppe, det er en losseplads. Og så har han skrevet, at alt det, der bliver smidt ud, skal genbruges,
så vi ikke løber tør for ting. Kære venner, jeres børn forventer, at I gør det her. Det her er de forbrugere, vi står overfor. De ved godt, at det her er en udfordring, og de er helt indstillet på at gøre tingene anderledes. Han har også et par andre kloge betragtninger. Han vil stoppe alle krigene, og allerede der bliver han jo utroværdig, fordi det er der i hvert fald ingen her, der tror, kan lade sig gøre. Og så vil han gerne have, at man kan undgå at spille computer i weekenden. Det har vi lige haft lidt udfordringer med derhjemme. Og til sidst så stiller han det frygtelig kloge spørgsmål. Hvorfor er det ikke Helle Thorning-Schmidt, der er et billede af? Så kære venner, udover at jeg selvfølgelig er meget, meget stolt over Sigurd, så er det her, det er altså de forbrugere, I skal til at tilpasse jer. De tænker sådan her. Så derfor er det er ikke fordi, vi skal gøre tingene mindre. Vi skal gøre tingene anderledes. Og dem, vi skal sælge til i fremtiden, er udmærket godt klar over det. Sådan her har vi organiseret os igennem 200 år. Det er stort set sådan, industrialiseringen har udviklet vores forretningsmodel. Og det er stort set den forretningsmodel, næsten alle virksomheder opererer efter. Altså, vi har nogle råvarer, som det koster os noget at købe og at udvinde. Så designer vi og forarbejder, det vil sige, at vi putter rigtig, rigtig meget tid ind i vores produktudvikling og skaber rigtig meget værdi. Så distribuerer dem, vi kører dem rundt alle mulige steder for at sikre, at vi har den her boremaskine, som vi så bruger 10 minutter, eller måske en halv time om året, og så benytter vi dem. Og på et eller andet tidspunkt, så beslutter vi os for, at al den værdi, der er oparbejdet her, den er der ikke længere, og så smider vi den ud og gør det til affald. Det er altså ikke designet af økonomer, det her koncept, fordi så var det tænkt anderledes. Så hele konceptet omkring affald er en underlig opfindelse. Så udover at vi smider sindssygt mange værdier ud på vores lossepladser eller ind i vores forbrændingsanlæg, for det er jo det, vi gør i Danmark, så skaber vi også nogle miljømæssige problemer. Så det er sgu ikke så smart organiseret. Så det er simpelthen bare det, vi skal lige gøre lidt anderledes. Og det gør I jo selvfølgelig, når I går hjem herfra. Ej, det er jo en forholdsvis kompleks størrelse at tænke tingene på den her måde. Og det er ligesom det, der er hele omdrejningspunktet for mit indlæg. Det er, at jeg vil simpelthen gennemgå den her cirkulære økonomi, den her cirkulære værdikæde for jer med nogle eksempler, for jeg håber på den måde, at vi kan give jer nogle idéer til, hvad jeres virksomhed kan gøre anderledes. Men altså, jeg tror jo på, at råvarer bliver til halvfabrikata i den her cirkel, eller Birgit kaldte det sekundære materialer. Var det ikke det ord, du brugte? Altså, vi kommer til at tænke ikke på affald længere, men på ressourcer som nogle halvfabrikata, nogle sekundære materialer, eller også nogle råmaterialer, som vi på en eller anden måde hele tiden genanvender. Når vi er inde og designe produkterne, er vi også nødt til at gøre det anderledes, hvis vi skal sikre os, at produkterne for eksempel får en længere levetid, eller kan understøtte en helt anden type af anvendelse. For eksempel, hvis vi skal til at dele vaskemaskiner på Melvillevej, hvor jeg bor, med 9 husstande, så skal den have en anden holdbarhed, fordi den får lige pludselig et øget brug. Vi skal designe produkterne, så de ikke har det grundformål at kunne smides ud om 5 år. Men så de har det grundformål, at de skal kunne indgå i den her cirkulære materialecyklus i fremtiden. Vi skal committe producenterne til forbrugerne på en helt anden måde. Det skaber en rigtig, rigtig stor og interessant forretningsmulighed, fordi man får en helt anden loyal kunde, hvis man er i stand til at gøre det her. Så skal vi forarbejde tingene anderledes. Det er meget i forlængelse af designet. Altså hvis man fremstiller tingene anderledes, så kan man også benytte dem anderledes. Så skal vi benytte dem, fordi det er jo det, vi er interesseret i. Vi er jo ikke nødvendigvis interesseret i at eje, vi er jo interesseret i et forbrug. Og jeg tror jo ikke på, at vi ændrer vores forbrugsmønstre markant. Vi har stadig brug for den komfort, som vi er omgivet af i dag. Men vi kan godt designe det anderledes, så vi stadig har et højt komfortniveau. Så skal vi i højere grad distribuere og returnere. Fordi vi skal i højere grad tænke på, ikke hvordan får vi varen ud over disken, men hvordan får vi den tilbage over disken igen. Vi skal i højere grad være bedre til at adskille og sortere vores ting, fordi det er jo det, der gør dem til de her sekundære materialer, halvfabrikater eller råvarer, som vi kan genbruge. Så det, jeg gerne vil gøre nu, så står der certificering hernede. Det er jo fordi, at rigtig mange virksomheder, som laver den her omstilling, vi på den korte bane har brug for at dokumentere, at de gør det over for deres forbrugere. Så certificering vil i højere grad blive noget, som skal dokumentere over for forbrugerne, at den vare du, eller den service, du køber nu, er fremstillet på en meget mere miljørigtig måde, underlagt de her tankegange. Fordi så er nogle forbrugere faktisk også villige til at betale mere for den her service. Så
Så nu vil jeg gerne gennemgå de her forskellige undercirkler i den cirkulære økonomi med nogle eksempler. Og igen, afbryd mig, spørg, hvad tænker I? Men, og det er ikke udtømmende, det er bare eksempler. Det skal være en kickstart til jeres idégenerering. Vi har, altså, vi er jo kommet, i Danmark deponerer vi jo meget, meget lidt. Vi brænder rigtig, rigtig meget. Når man er inde og tale med den her sektor, så siger de, ja, alle siger, at vi går med tændstikker i lommen, og det er der lidt om. Ja, men der er ingen tvivl om, at Danmark har været meget bagud i forhold til mange andre europæiske lande. Ja, fordi vi har brugt det som vores fjernvarmeforsyning, ikke? Men når vi kører ud på genbrugsstationen om søndagen med vores trailer, kan vi jo se, at der bliver sorteret rigtig meget. Så første skridt er taget, og der er en masse strukturer, som skal udvikles eller udvides. Det er bestemt ikke nok. Nej, men den gode nyhed er, det er tænkt, at platformen er der til at tage de næste skridt. Jeg kommer lidt tilbage til hele den der genbrugsstationstankegang. Vi har faktisk designet et koncept for det. Jeg går lige videre her. Det jeg egentlig lige vil sige her, det er jo, at vi kan godt dele den her cirkel over i det, der hedder det, der er på venstre siden, som handler rigtig meget om nye systemer, der skal understøtte hele den logistiske udfordring, der ligger i det, og hele den sorteringsudfordring, der ligger i det. Det ser jeg som en type af opgaver, der skal løses af en eller flere forskellige nye typer af virksomheder. Og så har vi det her over, som i langt højere grad ligger på virksomhedernes hænder, altså hvordan designer de deres produkter, hvordan indgår de kontrakter med deres kunder og leverandører, hvordan sikrer de en ny form for benyttelse af produkter, frem for nødvendigvis et ejerskab af produkter. Jeg tror, der vil være ganske, ganske få virksomheder, der gør det her alene. Altså, hvor én virksomhed lukker den her materialecykel alene. Jeg tror, det her det er kimen til en masse nye typer af virksomheder, som skal understøtte det her. Så jeg tror ikke på, at vi ser den her omlægning ske fuldstændig i hver enkelt virksomhed. Men hver enkelt virksomhed har muligheden for at gå ind og tænke anderledes i en eller flere af de her undercirkler, og dermed være med til at øge genanvendeligheden og ressourceeffektiviteten. Det er også det, programmet går ud på. Programmet er ikke målrettet virksomheder, der går hele vejen. Programmet er målrettet mod alle, der får en ny god idé, der understøtter det her. Hvis vi kigger herover på venstre siden, hvis I kan se det op, dem som er grønne, så handler det jo rigtig meget om, faktisk lige præcis det, du siger, at i dag gør man jo, indsamler man jo rigtig meget affald. Man får kildesorteret rigtig meget affald, det vil sige, at man får det sorteret ud hos forbrugeren og får det indsamlet. Noget af det bliver genanvendt. Der er ingen tvivl om, at alle har hørt de der historier om, ja, det kan godt være, at vi sorterer vores køkkenaffald i organiske og ikke-organiske fraktioner, så bliver det alt sammen brændt i det samme anlæg bagefter. Det er ikke motiverende for det her. Så vi har skabt grundkimen til den her indsamling og sortering, og der er virksomheder, der godt kan se det her. Hvis man sådan prøver og kigge ud i verden, hvem gør det her, så kan man se på en hollandsk virksomhed, som virkelig har tænkt, alle de ressourcer, vi har fat i her, er jo ikke affald for pokker, det er jo penge. Så de har skabt en ny forretning med nu en hel koncern, der håndterer hele den her indsamling. Oprindeligt var Frank Gantzelwinkel simpelthen en affaldshåndteringsvirksomhed, altså en indsamlingsvirksomhed, som i dag nu består af en hel gruppe af virksomheder, som indsamler og sorterer affald, som understøtter genbrug af elektroniske produkter, som understøtter genbrug af glas, det har vi også gode traditioner for her i landet, som oprenser jord, og så vil der jo altid være en restfraktion, der ikke kan sorteres, eller som af sundhedsmæssig grund ikke må genanvendes, hospitalsaffald, der er noget virksomhedsaffald, som så forbrændes, og hvor man så får trukket energien ud af det. Så der er simpelthen virksomheder, som har den forretningsmodel, at de sælger ressourcer baseret på det affald eller de ressourcer, de samler ind i deres affald, i virksomhedens og i det private forbrugers affaldsindtag. Så det er simpelthen et konkret eksempel på, når man har fingrene nede i affaldet, så kan man ret hurtigt gøre det til en ressource. Vi har designet det her, det er taget med udgangspunkt i den danske kontekst. Hvis vi kigger her, så har vi i dag det, som der sker
som er den nuværende affaldshåndtering, hvor forpligtelsen jo ligger hos kommunerne til at indsamle dagrenovation, papir, pap og forskellige genanvendelige emballager. Så har man nogle sorteringsanlæg, og så har man de her genbrugsstationer, som enten kommunen understøtter at få ting ud til, men ellers hvor borgerne selv kommer og afleverer. Så det er jo det, vi i dag kender. Så i fremtiden vil vi se en helt ny kaskade af virksomheder, der vil understøtte den her, eller som vil følge op på den her sortering og indsamling. Fordi alt det, der kommer herud, er der, hvor man ligesom omdanner sin affald til en ressource. Det er herude, pengene ligger. Man vil have sin dagrenovation, som man i højere grad vil være teknisk mulig at sortere, således at man får det delt i den organiske fraktion. Og hvad er det, vi synes, der er så fedt ved organisk affald? Det indeholder jo rigtig mange næringsstoffer, som vi skal have ført tilbage til jorden. Og i processen i at føre dem tilbage til jorden, kan man faktisk lave en meget, meget mere effektiv ressourceudnyttelse ude i jorden, hvis man laver biogas først. Så har man mere koncentrerede gødningsfraktioner, som man meget mere effektivt kan gødske vores afgrøder med. Så der er hele den her organiske fraktion, som man kan bruge og hive noget energi ud af, men stadig have et restprodukt, som er rigtig, rigtig meget værd, fordi det vil være fremtidens gødning. Indgår også husdyrgødning, der indgår også slam fra spildevandsanlæg. Så hvis vi kigger øver, så har vi hele den organiske håndtering. Og så har vi så hernede en sortering, som enten kommer fra kildesorteringen herude, eller en sortering, der teknisk sortering, der sker på sorteringsanlæggene, hvor man så får nogle fraktioner ud, som bliver til ressourcer. Og herude ligger der så en masse nye virksomheder, som har opfundet en eller anden teknologi til håndtering af en eller anden konkret delfraktion, plastik eller metal eller et eller andet, som så bliver solgt. Og så har man vil stå tilbage med en restfraktion, som man vil være nødt til at brænde, enten som jeg sagde, af sundhedsmæssige grunde, eller fordi man simpelthen ikke er i stand til at adskille tilstrækkeligt, når man får det igennem de her anlæg. Og så har man den som den laveste eller værdiudnyttelse, nemlig at brænde det til energi. Så det her det er sådan en skitse af, hvordan vi ser fremtidens ressourcevirksomhed, eller faktisk endnu vigtigere ressourcevirksomheder. Så alle jer, der sidder og tænker, hernede kunne vi godt ligge, eller vi kunne godt være her, eller vi kunne faktisk godt være her, fordi vi vil gerne understøtte en bredere og mere målrettet indsamling. For eksempel skal vi jo have tænkt vores landbrug ind i det her. Hvis vi skal have øget de organiske fraktioner, således at vi får genanvendt næringsstofferne til jorden og får udnyttet den varme, der ligger i biogas, så er vi nødt til at have en masse af det organiske materiale, der ligger ude på markerne og ude i staldene i spil her og har blandet op. Så der er sindssygt mange nye virksomheder bare i at understøtte den her del af cirklen herovre. Hvis vi så går over og kigger på design og produkterne, så er vi jo nede og kigge på, hvordan designer virksomhederne produkterne. Der er jo rigtig meget branchelighed. Altså, der er meget, hvis man er inde i en branche, så tænker de jo meget ens, når de designer produkterne. Det er jo i hvert fald en måde for virksomhederne konkret at gå ind og sige, når vi designer produkterne, så tænker vi produkterne anderledes. Eksempel på det er et firma, som hedder Ecovative, som har designet nogle emballager, som på den måde etablerer deres egne retursystemer, fordi de skal tænkes ind i det der overordnede returløbssystem, som vi skitserede før. Og det materiale er simpelthen bionedbrydeligt. Det har de samme egenskaber som styrofon. Det er faktisk lavet af svampe, så det er en organisme, man kan kultivere, man kan styre. Og dermed bliver det bionedbrydeligt. Dermed får man det ind i et kredsløb, hvor man i en periode isolerer. Når det mister sin isoleringsevne, kan man bionedbryde det, og så kan man få det tilbage i det organiske kredsløb. Så hvad er forretningsmodellen her? Jamen det er, at de har et nyt emballageprodukt, som kunderne er villige til at betale en mere pris for, og så er de uafhængige af de olie eller de andre ressourcepriser, som man i dag har lavet emballage af. Rigtig meget emballage er fremstillet af plastik. Man skaber simpelthen en uafhængighed af de prisstigninger, som man ser i fremtiden, fordi man har et kredsløb, der kører i sig selv. Vi har nogle andre virksomheder, som også arbejder med hele den her emballagetankegang. For emballage er jo faktisk en langt større udfordring, end vi tror. I kender det sikkert godt. Man kommer hjem, pakker sine indkøbsposer ud, og så er skraldespanden fyldt af emballage. Så der er faktisk en rigtig stor udfordring at løse der. Og der er også danske emballagevirksomheder, der arbejder med nye produkter på det område. Joka og Brødrene Hartmann.
børn endelig. Man kan også designe produkterne, selve produkterne anderledes. Byggeaffald er noget af det, som man har sat højt på agendaen både i EU og i Danmark, i at få skabt et design af byggeaffald, som understøtter hele den her genanvendelighed. Et lille firma, som hedder Trolltech, de producerer akustikplader. Og de akustikplader har selvfølgelig til formål at lave et komfortabelt indeklima på lydsiden for os. Og de skal også have, der stilles en masse krav til sådan noget, så i byggematerialer på brændsiden og på afgasningssiden. Så det er sådan noget, man i designet tager hensyn til. Vi skal have nogle gode akustiske egenskaber, vi skal lave et brandsikkert materiale, og vi skal sikre, at de ikke afgasser alle mulige stoffer, som vi så ikke som mennesker kan tåle. Faktisk er den store hemmelighed jo, at den påvirkning, vi er udsat for i dagligdagen fra sådan et rum her, er jo langt værre end den påvirkning, vores børn er udsat for, når de sutter på et stykke plastik. Det ændrer bare ikke ved, at det er det der med, at børn sutter på plastik, der har fået rigtig meget opmærksomhed. Udfordringen ligger faktisk, hvis man kigger på, hvad det er, vi er udsat for, ligger den helt andet sted. Men de her akustikplader, de er simpelthen bionedbrydelige. Lidt samme tankegang. Man kan simpelthen tage det her byggemateriale, føre det tilbage i den her biocyklus, få næringsstofferne tilbage til jorden, udnytte energien i dem ved at lave biogas af dem. De har differentieret deres produkt faktisk så meget, at de har vundet en miljøpris på det. Det er sikkert den. Forholdsvis god markedsføringsplatform for sådan en virksomhed. Så hvis I har sådan en idé liggende i skuffen, så kan det jo også være noget, der kan skabe rigtig, rigtig meget publicity for jeres virksomhed, hvis I kan ligesom tænke det i en miljømæssig kontekst. Og kunderne er villige til at betale en mere pris for den her type produkter. Igen så er vi tilbage i det der certificeringstankegang, fordi man skal jo kunne dokumentere, at ens produkter så også håndteres på den måde. Så man har lavet en aftale med en virksomhed, der hedder Comtech Miljø, som frivilligt tager de her produkter tilbage og sørger for, at de bliver komposteret. Comtech laver organisk gødning. Så det er et input til deres produktion. Hvad har vi her? Jamen, det er et eksempel på det, som man i højere grad kan kalde et leasingkoncept, altså hvor man får et produkt stillet til rådighed. Vi er det bedste eksempel på det. Deloitte er en forholdsvis stor virksomhed, hvis vi tæller alle vores kollegaer hele jorden rundt. Vi får skiftet vores computer hver anden eller tredje år ud fra en tankegang om, at vi er nødt til at have adgang til den hurtigste teknologi og de nyeste programmer. Men vi ejer, Deloitte ejer ikke de computere, som vi bærer rundt på. Der har man simpelthen indgået en global aftale om, at de er stillet til rådighed for os, og at ud fra en leasingaftale, så tages de tilbage af Lenovo, som sørger for, at vi har det bedste maskinelle til rådighed, og så genbruger de maskinerne. Og jeg tror faktisk, for en dels vedkommende, der laver man egentlig bare en cleaning af dem, så der ikke sker nogen forarbejdning af produktet, der sker en forarbejdning af softwaren og dataen, og så er der nogen, som ikke har de samme krav til hurtighed og nyhed af software, der så får adgang til de her computer. Det er sådan en leasing-kaskade-model, som man har inkorporeret. Så det findes jo rigtig, rigtig meget i det her. Dell gør det også. Og det er jo sådan en business-to-business-aftale, som giver rigtig meget mening, og som bestemt ikke, tror jeg, er drevet nødvendigvis af en miljømæssig agenda. Den er drevet ud fra, at Deloitte gider ikke at håndtere det her som et aktiv. De skal bare have, at deres medarbejdere har de bedste computere. Og de mindste, altså nu for eksempel min er halveret i størrelse sidste gang, jeg skiftede. Det synes jeg faktisk er rigtig rart. Så det betyder altså, at man her ved de her nye typer af aftaler, kan opnå direkte besparelser i sin ressourceomkostning, fordi man i meget højere grad kan opretholde værdien i det produkt gennem producenten, og man bevarer ejerskab. Altså det er faktisk lige det, vi har diskuteret her. Vi bevarer ejerskabet af ressourcen hos producenten, fordi jeg har ikke brug for at eje en computer. Deloitte har ikke brug for at eje en computer. Vi har brug for at have noget stillet til rådighed. Vi får den her loyale kunderelation, som jeg snart har nævnt så mange gange, og der er ikke engang nogen betalingsaftale. Altså det hele konceptet går på, at de bedste stilles til rådighed, selvfølgelig inden for sikkert en meget lang SLA, altså en meget lang aftale med Lenovo om, hvad er det for krav, der stilles i den her relation. Men det er simpelthen ting, der allerede sker, og ting, hvis man sætter et miljø for den her vogn, så kommer det til at ske i meget, meget højere grad. Så har vi Rockwool-eksemplet, som handler om, at de faktisk er en virksomhed, der forsøger at lukke hele materialecyklussen alene,
fordi de har åbnet en, de kalder det ikke en genbrugsstation, men de har åbnet en station, hvor man kan aflevere sit råvarer. Som privatforbruger kan man komme og aflevere sit stenuld, ikke kun rockuld, men sit stenuld, altså det vil sige også konkurrenternes produkter, og så indgår det direkte i en, altså i en omsmeltning og genfremstilling af rockulds produkter. Derudover er der indgået aftaler med, at mineraluld opsamles ude på byggepladserne. Så der forsøger man faktisk selv at få adgang til den her ressource, fordi den ligger jo derude på byggepladserne. Så, og det har også det direkte følge, at man får en besparelse i ressourceomkostningen. Man får den brugte mineraluld gratis, og dem, der indtil nu skal betale penge for at komme af med den, bygherren, eller typisk er det jo entreprenøren, man pålægger den omkostning, at bortskaffe byggemateriale, spare den her udgift, og så er der indgået samarbejde med hele det logistiske led. Altså jeg tror jo, logistikvirksomhederne må se en kæmpe forretning i det her, fordi der skal transporteres ting på en ny måde. Så det er en eksempel på en virksomhed, der går efter at lukke cyklus selv. De har også et forholdsvis rent produkt. Så det her har vi Philips eksempel, og det er det der funktionssalg. Det var dig, der nævnte det. Altså det der med, at Philips leger lux. Altså man leger en lyskilde, hvor kravspecifikationen går på, hvor meget belysning har jeg til rådighed på min arbejdsplads. Og så har Philips ansvaret for installationen. De afholder alle driftsudgifter, inklusiv strømforbruget. Det vil sige, hvad har de af interesse i det her? Jamen, de har interesse i hele tiden at bruge de mest energieffektive installationer, og de har hele tiden, de ejer selv den fysiske lampe, og kan dermed hele tiden optimere, og kan dermed hele tiden få den her tilbage i genfremstilling. Så det er det, man kalder et funktionssalg, hvor at det er en funktion, man køber, og ikke en lampe. Ja, Philips er faktisk en af de eksempler, som tit bliver brugt, så I kender den sikkert. Den her kunne vi simpelthen ikke lade være med at tage med, fordi jeg synes, der sker i øjeblikket, altså det der med danske designmøbler, som jo nærmest slet ikke taber i værdi, og nogle gange ligefrem stiger i værdi, er jo et godt eksempel, som er drevet af noget andet end miljø. Det er jo bare drevet af, at vi gerne vil købe nogle møbler, som er særligt designet der i efterkrigsårene, fordi de har en god kvalitet, og de har et godt design. Og dertil har jeg også det, som jeg kalder vintage byggematerialer, altså hvor at de bygninger, der er bygget ligesom før 2. verdenskrig, er bygget af nogle materialer, som simpelthen i dag stadig har en bedre værdi og en bedre ydeevne end rigtig, rigtig mange af de materialer, man fremstiller i dag. Så folk er faktisk villige til at betale for brugt byggemateriale. Og der er rigtig mange, det var Birgits taxichauffør, der kører rundt og samler de her ting ind. Altså der er jo nogen, der får adgang til det her gratis, og så er der nogen, der er begyndt at blive bevidste om, at hvis de river en bygning ned, som er bygget før 30'erne, så kan de faktisk sælge murstenen rigtig, rigtig rentabelt. Så det er et eksempel. Det er eksempler på kaskademodeller, som vi kender så godt, men som er drevet af noget helt andet end miljø. Så der findes masser af gode eksempler på de her grønne forretningsmodeller. Vi skal bare tænke dem i en bredere kontekst. Ja, det er vel drevet af miljø, fordi hvis man rev det meste af den gamle boligmasse ned, så kunne man bygge meget mere energi rigtigt, og så vil man spare rigtig mange penge. Det kan slet ikke svare sig efter isolere alt det her. Det kommer jo an på, hvad du kigger på. For hvis du kigger på energiudgiften, så har du et stykke hen ad vejen ret. Men det ændrer bare ikke ved, at der er mange mennesker, der lægger andre værdier ind i deres bygning. Og hvis du kigger på... Der er noget, der har en vis affektionsværdi, det skal man ind i et billede. Og indeklimaværdi. Der er også en masse, der er trængt til at billede. Ja, og hvis du kigger på byggerier, der er bygget efter 2. verdenskrig, så er de lavet af nogle materialer, så det koster lige så meget at renovere dem, som det koster at genopføre et hus. Men du har også... Ja, men du får bare ikke nødvendigvis den samme kvalitet, hvis du går langt nok tilbage. For også fordi du har hvis du kigger på indeklimaet, så er der forskel, meget meget stor forskel på indeklimaet alt efter hvornår bygningen er bygget. Så hvis vi begynder at værdiansætte som mennesker nogle af de her elementer, og der er også en designværdi i det, som vi gerne vil bevare. Vi ønsker jo ikke at rive Københavns centrum ned. Vi elsker jo de her bygninger, ikke? Så der er mange andre værdier i det også. End energi. Arkitekt. Har lige bevæget sig ud i forhold til, hvis det er, at du rent faktisk går ind og renoverer eller eksisterer bygning. Altså,
der bliver brugt rigtig meget energi på at producere beton. Ja. 7% af energien i verden bliver brugt på at producere beton. Nu er beton bare et eksempel, men det passer bare ikke, at det kan svare sig at rive ned og bare bygge nyt, fordi så får vi bare nogle andre problemer. Ja. Og vi selvfølgelig kan gøre det ikke med vindmøllestrøm, det ved jeg ikke, men... Og det er derfor Birgit og dem, hun repræsenterer, taler om en grøn skattereform på EU-plan. Fordi du er nødt til at det, der driver det, du taler om, du er nødt til at flytte den der beskatning, så du får de der incitament, og det sker jo også i højere. Vi lever jo i et land, hvor ressourcer er beskattet rigtig hårdt. Men det sker jo også. Det sker jo også langsomt. Og igen, det her, det er igen hele den her distribuere og returnere tankegang, hvor vi har transportfirmaer, vores venner, på næsten bagerste række. Altså det er jo præcis den her løsning, nu har vi ikke jer med, men at transportfirmaer allerede ser potentialet i det her, altså, og de omtænker deres forretningsmodeller. Det ligger tæt op af Van Gansen-vinkel, men vi har... Rigtig mange af de store internationale logistikvirksomheder har det her med i deres forretningsstrategi. Deutsche Post, som jo ejer DHL, og UPS, de tænker det her som deres fremtidige forretning. Maersk gør jo det samme. Så hele den her omorganisering i at se, hvordan vi får returneret og får understøttet den her genanvendelighed, så vi får understøttet vores ressourcestrømme på en helt anden måde, er jo også en del af den nye grønne forretning. Det her kan jeg rigtig godt lide, det her system. For det danske pantsystem, som vi jo kender virkelig, virkelig godt, jeg kan godt lide det her eksempel, fordi det handler om en branche, det vil sige en række store konkurrenter, der er gået sammen om at etablere et retursystem. Det synes jeg er rigtig, rigtig smukt, for det er nogle af de her ting, samarbejder, vi skal se i fremtiden. Altså det, at en branche af konkurrerende virksomheder etablerer en virksomhed, som skal håndtere den her returudfordring, som deres emballage har i form af glas, er et sindssygt godt eksempel på en ny forretningsmodel. De har så valgt at gøre det, og det tror jeg faktisk er det, der har været det, der fik det til at blive til succes. De har valgt at gøre dansk retursystem til et non-profit system, så at omkostningen pålægges dem, der fremstiller drikkevarer på en enhedsafregning. Fordi så har man lige pludselig isoleret noget, der kunne være en konkurrencemæssig fordel, eller noget, som kunne have en stor indtjeningskilde til at være en non-profit virksomhed. Så man er kun interesseret i, at dansk retursystem fungerer optimalt og returnerer så meget som muligt, fordi hele forretningen ligger ude hos producenten. Så nogle råvarefællesskaber. Nu kalder jeg det et råvarefællesskab. Jeg ved godt, at det jo selvfølgelig er et produkt, at glas er et flaske er et produkt, tror jeg kommer til at løse rigtig, rigtig meget. Det er her, tekstilbranchen skal ind og tænke nye løsninger. De er nødt til at gå sammen. Den enkelte tekstilfabrikant kan slet ikke løse det her problem. Og du har så mange forskellige råvarer i spil, når vi taler tekstiler, fordi det er jo ikke kun bomuld, der er jo rigtig, rigtig meget andet i spil her. Så alle de her samarbejder inden for brancher, mellem konkurrerende virksomheder, som løser den her udfordring, kommer vi til at se, og skal vi have fremmet i det her. Og det er rigtig, rigtig smukt, eller hvad man kan sige. Man er bare nødt til at tænke, den udfordring med i det, at det er jo konkurrerende virksomheder, så de gør jo meget for at beskytte sig selv. Den snak, I har bidraget med, overflødet gør næsten den her slide, fordi den her slide viser, at vi er nødt til at tænke nye grønne forretningsmodeller. Jeg påstår, at den forretningsmodel, der skal tænkes, afhænger rigtig meget af det produktets levetid. Fordi de produkter, som er bionedbrydelige, eller har en meget, meget kort levetid, som mad og emballage og sådan noget, der er vi nødt til at tænke nogle nedbrydelighedssystemer, hvor vi har en meget simpel og hurtig returnering, hvor forbrugeren egentlig gør det, forbrugeren plejer at gøre, men hvor det er genanvendelse og indsamlingssystemerne, der ændres. Hvis vi er herude og tænker på ting, der har en rigtig, rigtig lang levetid, som huse og møbler og sådan noget, der vil vi i højere grad se de her en-til-en, altså Rockwool-eksemplet, hvor den enkelte producent er interesseret i at få sine egne materialer tilbage, fordi der ligger så sindssygt stor en værdi i det, kvæg produktets værdi og kvæg produktets levetid. Og så er der alle mulige af andre forretningsmodeller derimellem, afhængig af produktets levetid. Og jeg vil gerne udfordre os på det, det er bare en påstand. Men hvis vi indertaler elektronik og sådan noget, så er vi indertaler en eller anden form for adskillelse og genanvendelighed for nogen deles vedkommende. Måske med en kaskademodel, der gør, at man i første omgang kan genbruge mobiltelefonen af nogen, der ikke har det samme behov som dem, der oprindeligt købte den som ny, men sidenhen en adskillelse og genanvendelighed.
Og hvis vi er inde og tale om de der mellemlange produkter, som biler og hårdhvidevarer og sådan noget, der skal vi også ind og tænke nogle helt andre funktions... altså hele leasing- og funktionssalgs tankegang. Og så er der en tilbage, som vi ikke har glemt. Men hvem skal finansiere det her? Nu flytter vi nogle investeringer fra mig som forbruger over på nogle producenter, som skal til at eje deres varer i meget længere tid. Der skal nogle penge i spil her. Så det vil sige, der er også banker til stede. Bankerne og pensionskasserne i Danmark, som sidder på rigtig mange midler, skal også være med til den her omstilling. De skal stille midler til rådighed til at understøtte den kapitalbinding, som virksomhederne står overfor. Så løsninger som eller finansielle løsninger eller finansieringsløsninger, som understøtter her, er jo også velkomne i det her program. Vi skal tænke hele finansieringen. Altså, fordi det, igen, det var faktisk det, Jonas startede med at påpege. Jamen, den mere pris, der ligger i investeringen, kræver en likviditetsbinding eller en pengebinding, som vi er nødt til at have løst. Det er ikke alle virksomheder, der er i stand til at løse det. At de lige pludselig skal eje alt det, deres kunder før. Så der er rigtig, rigtig meget mulighed for at tænke nyt her. Og hvad er det så, vi er inde og røre med? Hvor er det, den grønne omstilling skal ske? Og vi har altså heldigvis i den her diskussion næsten år blevet gjort her slide. Men vi skal jo gå fra at have en bæredygtig forretningsstrategi hen mod den transformation, vi ønsker, hen mod den bæredygtige forretning med et nyt markedspotentiale og med et nyt brand. Altså simpelthen have en helt anden form for virksomhed. Og jeg tror jo rigtig meget, at det sker på to klinger. Jeg tror jo, at det sker heroppe, det er det, vi ser rigtig meget af. Altså virksomhederne ressourceoptimerer deres støttefunktioner. De nedbringer deres energiforbrug, og altså, de kigger på der, hvor de, sådan, de lavt hængende frugter, tror jeg, Birgit kaldte dem. Det, som er deres støttefunktioner. Og næste generation er jo det at gå ind og transformere tankerne omkring sine egne produkter. Altså ind og lave forretnings- og produktinnovation, ind og lave ressourcer og optimering og krav til leverandøren, altså til fremstillingen af ens produkter, eller de halvfabrikater, man har ind i sin produktion, ind og tale certificering og miljøledelse, altså hvad er det for nogle miljømæssige faktorer, der rent faktisk giver os en forretningsmæssig fordel, og så hele den her cirkulære værdikæde. Så det kører sådan rigtig meget på to klinger. Og så kan man jo sige, at der er jo nogen, for hvis produkter egentlig er deres kunders støtteprodukt. Så alle de her nye samspil mellem de her ting, er jo det, der skal ind og ske. Så det er ikke blot at skifte sin LED-pære, det her handler om. Det er langt mere omfattende. Og jeg tror, hvis man tænker sin virksomhed i transformation af egne produkter og transformation af støttefunktioner, bare for skilt deret og for set, hvor ligger det forretningsmæssige potentiale, så ligger rigtig meget af det forretningsmæssige potentiale hernede, og så er der rigtig meget, der kan optimeres rentabelt allerede nu, som kan være med til at finansiere den her omlægning. Så hvad er det, vi vil? Og de her kriterier, det er kriterierne, som er stillet op af Fornyelsesfonden for de virksomheder, der søger om at komme ind i det her program. Jeg vil ikke gennemgå dem, for de gennemgås flere gange i dag. Jeg har bare lige listet dem for at give afsæt til de næste. Men altså, det er det, vi taler om, når vi taler om grønne forretningsmodeller. Det er nye aftaler med kunder og leverandører, nye samarbejder om retursystemer, der alt sammen sikrer en bedre ressourceudnyttelse. Det er de her ressourcesystemer og funktionssalgsløsninger. Det er alle former for ressourcehåndtering, altså det vil sige også logistikvirksomhederne, genbrugsanstalterne. Nu ved jeg godt, det ligger rigtig meget af ansvaret for den daglige håndtering af affald ligger ude hos kommunerne. Det her er et program, der er rettet mod private virksomheder, men hele den der understøttelse er også hjertelig velkommen. Det er redesign af produkter, der understøtter en cirkulær genanvendelse af vores materialer, og så er det finansieringsydelser, jeg har sagt det før. Finansieringsydelser, der kan understøtte den her omlægning, altså hjælpe virksomheden til at finansiere den kapitalbinding, der ligger, er også velkommen i det her program. Og så er der masser af løsninger, vi ikke har fået nævnt, fordi vi ikke er lige så kreative som I er. Klokken blev 11. Er der nogle hurtige spørgsmål? Men tusind tak for bidraget til, at vi gjorde det lidt mere dynamisk end bare et kedeligt oplæg.